Så er jeg sgu klar igen med en ny anmeldelse. Denne gang er det fra Pink Mule, og det er de her Vision Ego Clearmiser, eller C4. Jeg har haft den i 14 dages tid, og starten var jeg sådan lidt skeptisk, fordi jeg synes, den var stort set opbygget på samme måde som C2'eren, bortset fra, at den ikke har de der lange tråde, der går ned og suger væsken op. Men lad mig lige prøve at tage et hiv, så vi ser. Hvad har jeg sat den på? 4,4, jeg tror faktisk godt, at jeg lige kan smide den op på 4,6. Der. Den giver rigtig god damp, og den giver rigtig god smag. Men man skal vende den imellem, som med toeren. Det er ikke noget problem, synes jeg. Jeg synes ikke, man skal sidde og vende den så tæt. Og jeg har da også et lille tip til, hvordan man kan gøre den endnu bedre. Jeg har en helt ny en her. Det er godt nok ikke fra Marianne, fra en anden shop, hvor man kan se, hvordan den ser ud. Der er sådan en lille måle-lineal. Og så kan man se de der stumper væger, som stikker ud hver side. Og får væsken ind, og så sidder der en silikonprop i toppen. Jeg har ikke turet at række i glasset, fordi jeg tror simpelthen ødelægger den. Jeg tror ikke, den er beregnet til, at man kan skille den ad som med C2'eren. Men man kan altså godt rense den. Målstykke, det skruer man forsigtigt af. Jeg har desværre i den her. Nu har jeg smidt den væk, men der sidder nede under gevindet her en lille silikonring, der gør, at når man hiver sit modstykke op, så skraver den det overskydende væske af. Plus den gør den sikkert også 100% tæt. Kan jeg lige prøve at vise den her. Der har vi selve silikonprop og nede under glødetråden. Dejligt nemt at fylde op. Jeg har to væsker i den her. En mentol og en granatæble. Så jeg tager simpelthen bare lige og på skrå. Sådan der. Det er i hvert fald helt klart fordelen med de her C4, det er at den er så meget nemmere at fylde op. Der. Og jeg fylder den bare op til kanten af, hvordan der silikonprop den starter. Nu har jeg ikke den der silikonring i, som skulle skrabe overskydende væske den her, så jeg må hellere lige tørre den af. Fordi når først den ryger af, og den ryger faktisk kun af, hvis man er lidt for klodset eller voldelig, hvis man bare jager den her ned. Man kan mærke, når man sætter den her ned, at der er et modstand, og det er den silikonring, der sidder i kanten. Får man presset for hårdt, så er den silikonring ryger af. Får du den aldrig på igen. Tror jeg har siddet og bakset med den. Nu har jeg altså lige smidt to forskellige væsker i, så jeg vil lige... Sådan der. Det er jo så også fordelen med dem her, det er modsætning til C2'erne, så kan du lægge ned, uden der sker noget. Jeg har i hvert fald ikke haft nogen form for læg overhovedet. Fungerer suverænt. Den jeg har fået fra Marianne her, det er den i et lidt højere ohm, og når jeg måler den på vejen, så siger den 3,3 ohm. Så det er i hvert fald en 3 ohms. Så man skulle mene, at den ikke kunne du på et flywarm-batteri. Men det kan vi jo lige teste.
ikke helt så meget sprint som på 4,6 volt, det er klart. Men fungerer. Og jeg har haft med på arbejde hele ugen. Uden problemer. Man kan godt i ny og næ få en sådan et brændt smag, hvis man lige glemmer at vippe den gang imellem. Det er ikke så slemt som med C2'erne, hvor du sad og så lige pludselig bare, fy for satan. Her der får sådan en lille reminder, når nu er nok jeg lige vente. Hvis man vil have den på sit mod, så kan der faktisk en Ego adapter. Og lige præcis den jeg har her, har jeg faktisk kun kunne få til at virke på min provare. Jeg har prøvet den på lavatoben, boxmod osv. Men den har ikke fået kontakt. Om det er min adapter, der ikke er helt i orden, det ved jeg ikke. Men det virker på provaren. Og så kan man godt risikere, at når man så har haft den på provaren, hvis man har skruet den lidt for hårdt i, og du får den tilbage på din Fly One, så er der ikke nogen kontakt. Så er det altså den der centerpost i midten, man lige skal have jævet en lille smule ud. Jeg skal i hvert fald helt klart have prøvet den der på en lidt lav rum til Fly One batteriet. Det tror jeg vil være suverænt. Jeg har så oplevet, og jeg har også hørt fra flere, at fordi den virker på det ene Fly One, så er det ikke sikkert, at den virker på det andet. Og hvis man fx har noget andet end Fly One, en Ego eller en T-Rex, og pokker her med en T-Rex. Sådan der. Ja, sådan virker. Ingen kontakt og ingen luft overhovedet. Det er simpelthen super blyant. Nå, hvad gør man så? Ja. Jeg har sådan en lille 5-10 adapter. Hvis man skruer den på, så burde det virke. Eller sådan en Ego-adapter burde også virke. På med adapteren. Bingo. Så der er så variationer af batterier. Og jeg tror... det er fordi, at altså det ved jeg, fordi jeg har fået videre af Torben, at mange, når de lader deres batterier, så bliver den bare skruet ordentligt godt fast, og så bliver den ladet. Og det kan du godt risikere, at pluspolen bliver trukket en lille smule ind. Og det gør jo så, at sådan små forskelle kan gøre, at den ikke får kontakt. Og det har jeg selv gjort. Og indtil jeg snart med Torben, så har jeg også bare skruet den fast. Men man skal altså faktisk tænde for sin lader, skrue den i, indtil den begynder at blinke og blive lys rød, og så skal man ikke skrue den længere ind. Så, men ja, sådan er det. Det lille tip, jeg snakker om, det har jeg faktisk lavet med den her VM. Man kan sgu ikke se forskel. Man kan sgu nok ikke se det. Det er den der silikonprop. Så nu kan finde ud af at fokusere over der. Ja, man kan sgu nok ikke se det, men den har jeg gjort en lille smule kortere på den her. Så jeg har simpelthen bare klippet en millimeter af den her side. Hvor jeg simpelthen har siddet møjsommeligt med et lille hjemmebakset værktøj her og fået den der prop op,
og så har jeg simpelthen bare taget og holdt den og klippet en millimeter af den og sat den ned igen. Og det gør, at der lige præcis er lidt mere luft til væsken at komme ind til glødetråden. Jeg har så haft den på arbejde, og den ligger bare i lommen og dasker rundt. Og så kan man altså godt få væske i luftrøret, men det er ikke værd, at man lige kan puste ud. Men det gør i hvert fald, at du er helt sikker på, at du får ikke brændt smag. Men ellers vil jeg sige, klar forbedring fra en standard C2'er eller 3'er. Bedre plastikrør. Rigtig lækker med modstykke, der er skruet på. Der sidder en lille silikonring og et lille gevind deroppe. Jeg har så set på nogen af de her, at der i toppen af den der silikonprop, skal jeg simpelthen ikke vise den, den er så lille, så har jeg ikke noget spidst. Der. Så er der mere tågen lige i munden. Der sidder sådan en lille fætter her. Hvad gav den har, ved jeg ikke, men den var ikke i den fra Marianne, men jeg har set på en shop, at den er med på billederne. Den her er fra en, jeg har købt fra damperen. Jeg ved ikke, hvad den gør, men jeg har holdt pillet den ud. Men altså, der er sgu ikke så meget mere at sige. Klar en forbedring. Stadig ikke perfekt, men helt klart en forbedring. Og så vil jeg så påstå, at den har, den giver lidt bedre smag end de andre gør. Stadig masser af damp. Når man skal rengøre den, så er det faktisk, ja, det kan godt være lidt bøvlet i forhold til en C2, om man bare skiller det hele ad. Du skruer selvfølgelig modstøvet af. Og så fisker man den der silikonprop op. Du tømmer den selvfølgelig på væske. Ud under en varme hane, og bare lader den køre godt igennem. Og så gør jeg nogle gange det, at jeg sådan lige har taget fat i væk ind, og så har rystet dem godt rundt i skylpen, og indtil man synes, at du ser den sgu meget ren ud. Tørn så meget af, man nu kan. Og så stil den på et radiatoren eller et varmt sted, og lad den stå der en dags tid. Og så er den altså tør og klar igen, og jeg har ikke engang lavet dryburn på den, og den, jeg synes, det virker som, at den fungerer bedre, efter den er blevet renset. Men det var samme oplevelse, jeg havde med C2'erne første gang, jeg prøvede dem. Men det var alt for den gang. En Vision Ego Clevemeiser fra Pink Mule. Ses næste gang.